Okay, chill. En tilbage trigger. Kan vi ikke have Ramsey, der løber over B og måske laver lidt larm? Nej, vent. Det var midt, lige stille. Vi har masser af tid. En bag trigger stadigvæk. Du har ham, Gulle. Du har ham. Jeg kan flash jungle, så jeg kan komme ud og kigge. Kan du flash stairs? Ja. Der er en bag ticket, han er låst. Flash stairs nu. Nu. I'm throwing the flashbang! Kom, ej, jeg ramte af en skov. Jungle, låst ticket, låst ticket, låst ticket. Venstre side ticket. Jungle skov. Kort, kort, kort. Gulle, for fanden. Okay, up. Er der Christian, han er low? Ja, for at falder ham. Jeg har ham. Sygt! Gulle, for fanden.